jeg ikke tror på det. Og nu må jeg se, hvad han siger i morgen. Jeg tror ikke på noget, han siger. Det tror jeg ikke, der er så mange, der tror på. Man er bekymret for, når han siger noget, men tror på det, det er en helt anden sag. Man er altså selvfølgelig bekymret for, hvad der kommer til at ske, fordi man ved ikke, hvad der sker, fordi han ændrer mening hele tiden. Han siger noget nyt hele tiden. Men jeg tror ikke på, at det kommer til militær, fordi der tror jeg også på, at han bliver stoppet indefra i USA.